Den er ude i startområdet, tror jeg. Bag til flere, der har taget brud på ryggen nu. Og det betyder så småt, at vi er ved at være klar til start. Oslo, som tilskuer, der er der kun en indstilling på hænderne, og det er, der skal klappes hele vejen igen, venner. Og starten, den er gået i finalen i brudløbet 2012 her i Vejle. Pas nu på jer selv, når I løber over. Hvem vinder første præmien til en værdi af 40.000 kroner? Pas på, I ikke falder. Og jeg skal klappes. Pas på, I ikke falder. Og hold nummer 1. Et, 18 og 27. Det vindende hold blev hold nummer 1. Holdet på anden pladsen blev hold nummer 18 og hold nummer 27, som består af